Jeg vil snakke om to metoder til at finde eksoplaneter på. Den ene hedder radialhastighedsmetoden, og den anden hedder formørkelsesmetoden. Ud fra radialhastighedsmetoden, der er man i stand til at finde massen af planeten, eller faktisk den nedre grænse for planeten. Den kan godt være større. Den anden her, det er så formørkelsesmetoden, og ved formørkelsesmetoden, der er man i stand til at finde radius af planeten, hvor meget den skygger for. Og når man har radius, så er man i stand til at finde volumen af planeten. Hvis man har både radialhastighedsmetoden og formørkelsesmetoden, jamen så er det, at man kan finde massefylden af planeten, når man har dem begge to. Og når man har massefylden af planeten, jamen så hvis det er en lille massefylde, så er det en ikke-jordlignende planet, en gasplanet. Hvis den har en massefylde, ligesom Jorden har, jamen så ved vi noget om, at det er en planet, der minder om Jorden.